Hos Profiloptik er brilleguruen i gang med at kigge på modetendenserne. Du kan altså ikke sidde her midt på gulvet. Shh. Vi skal høre, hvad brilleaben siger om brillemoden. Brilleaben siger? Ja, eller hvad den vælger. Pupti, næste års brillemode. Nu handler det jo ikke kun om, hvad der er på mode. Hos Profiloptik handler det om, hvad der passer til folk, og hvad de føler sig godt tilpas med. Det der, det er god brillekarme. Ja, du skal have en krav. Lige nu får du ekstra solglas med styrke, når du køber en modebrille. Profiloptik, det er god brillekarme.